Klimaværket er et kanon fedt sted at være, hvis man gerne vil spare nogle penge på energien. Klimaværket er et samarbejde med Odense Kommune og Miljøforum Fyn, hvor vi forsøger at skabe noget vidensdeling mellem virksomheder, som gerne vil spare nogle penge på deres energi. Det skal selvfølgelig siges, at det er gratis at være medlem af det her netværk, og det er sådan set det, du investerer i, det er jo nogle energioptimeringer i din virksomhed, som gør, at du på længere sigt kommer til at spare penge. Og så er der jo, hvad kan jeg sige, den anden side af det, at du kommer også til at være god ved miljøet, ikke også, og klimaet. Du kommer til at spare noget CO2. Det generelle potentiale for energibesparelser i samfundet er jo voldsomt stort. Alle virksomheder kan være medlemmer, lige fra de helt små til de helt store. Og det er jo også en ting, som vi slår meget på, at vi har en bred medlemskare. Og det gør også, at alle kan få gavn af at melde sig ind, at selvom du er den lille virksomhed, så kan du sagtens snakke med andre små virksomheder, som hvad kan vi sige, måske er samme båd som dig, så er det ikke kun store virksomheder, du snakker med, som ikke rigtig har noget erfaring i forhold til de små virksomheder. Og omvendt også for de store virksomheder. De vil også få rigtig meget ud af at melde sig ind, fordi vi også har andre store virksomheder. Klimaværket startede i november 2011, så det er stadigvæk forholdsvis nyt. Du skal som hovedregel ligge i Odense for at være med. Lige nu der har vi lidt over 100 medlemmer, så det er vi rigtig stolte af. Klimaværket har tre forskellige medlemsniveauer. Og som I kan se her, så det laveste, godt nok placeret øverst her, men det laveste medlemsniveau hedder interessemedlem. Det er sådan lidt passivt niveau, kan man godt kalde det. Det er sådan, hvor du lige får fod indenfor, og du får lov til at snuse lidt til, hvad der sker, og hvilke arrangementer, der bliver holdt, får du lov til at være med til, og du forpligter dig ikke til noget. Og hvis man så synes, at man gerne vil være lidt mere aggressiv i forbindelse med at spare penge, så kan man vælge sig ind som klimakvik eller klimakomet. Det koster ikke noget at være medlem. Det er ganske gratis. Hvis man har en lille butik, og man godt kunne tænke sig at blive medlem af Klimaværket, så kan man gå ind på vores hjemmeside, odense.dk/klimaværket. Og der kan du melde dig ind, enten som interessemedlem, eller kvik, eller komet. Og du er også hjertelig velkommen til at ringe for at høre nærmere, hvordan og hvorledes.